lidt forskel. Mig egentlig her, Ralf, vi har solgt lige siden vi startede med det, så altså, jeg sælger 10 om dagen cirka, det er 80 kroner, det er 80 kroner jeg tjener på det, og så pludselig drikkepenge jeg så får, så det er jo ikke en stor guldgruppe, men vi gør det jo fordi at det overskud vi får, det går jo til de hjemløse, jo. Dem længste jeg har været jo også, så det er derfor vi gør. Ja. Det er for at hjælpe dem længste jeg har været. Så. Altså er der sådan dem der ikke bor nogen steder, er der flest af dem som selv vil gerne bo på gaden? Eller? Jeg tror mange af dem vil helst selv. Ja. Og de fleste af dem, det er mange der har været ude i misbrugsproblemer og sådan noget. Ja. Som har brugt deres sidste penge på stoffer, og så har de ikke råd til at blive huslejer, og så bliver de smidt ud, og så vil kommunen jo ikke blive ved at sætte indskud til en ny lejlighed til dem og sådan noget. Og der er mange af dem, de vælger selv at bo på gaden også, så. Og det forstår man jo ikke, vel. Det er koldt, i hvert fald i hvert fald 6 måneder om året er der koldt i hvert fald. Her i Danmark, så. Hvad med om vinteren? Er der så nogle af dem, der stadigvæk sover udenfor? Det tror jeg, fordi vi har udleveret mange sovepose nede på KK. Så der kan alle hjemløse komme ned og få en sovepose. Så sover og, de bare under halvtid forskellige steder? Ja, og kælderopgang og sådan noget. Men de fleste af dem, de kommer jo ind med nogen, de kender og sover. Og sådan noget. Altså, det gør de fleste, faktisk. Der er ikke så mange hjemløse i Horsens i det hele taget. Det er som regel det er nogen, der kommer udenbys fra. Så. Heldigvis da, så, at vi ikke har så mange af dem her. Men kan man godt sige, at det sådan, ligesom melder sig ud af det der fællesskab med de andre? De melder nemlig frivilligt selv ud af fællesskabet. Ja. Det gør det mange af dem. Men danner de så ikke også lidt deres eget fællesskab blandt de andre hjemløse? Jo, det gør de jo, men det er mere med den der. Ja. Det er jo. Så, og det gør de fleste af dem jo. Det er mange af dem, de har jo alkoholproblemer og mange andre problemer også. Jo. Og så på den måde melder de sig ud af samfundet, for de ser jo sammen og hvad det der. Ja. Så det, sådan er det. Og det er nok de sværeste, man kan få fat på, ikke også? Få tilbage til det oprindelige liv igen, ikke også?